Så har vi fået en lille pakke oppe for det kolde Norge. Vi har ellers holdt fødselsdag hele dagen med masser af gæster. Og Andrea har lige fået tingene ude fra postkassen. Og der er kommet noget. Hvem er den fra, Andrea? Fra Jesper og Birgit. Ja. Og Martine måske? Ja. Og Lise måske? Og det her vil jeg lige se kortet først, det her, før vi gætter mere. Okay, ja. Men vil du ikke også have gaven? Jo. Nå, skal vi så ikke pakke den ud først? Okay. Det her, Andrea. Og læs. Kære Andrea, vi håber, du får en super duper 7-års fødselsdag. Stort fødselsdagsklæd Jesper, Martine, Emilie, Birgit og Bambi. Bambi? Hvem er Bambi, Andrea? Gassen. Ja. Og nu pakker jeg gave op. Skøn dig. Hvorfor? Fordi jeg skal have det på video. Tag papiret. Bare tag det roligt. Andrea er god til at skynde sig. Ja, og nu gør du sådan her. Skynder man så meget. Hej. Hvad har du fået, Andrea? Det er din yndlingsfarve. Nej. Det er en kjole. Nej. Er den fin? Og nogle strømpebukser. Hvad hedder det så? Kan du kigge herinde i? Tak. Må jeg se, hvad jeg har fået i gave. Mere i gave. Du har fået mange ting, ikke? Håber, I har det godt. Ja. Men det var i hvert fald min yndlingsting, jeg viste jer. Hej hej.